Velkommen til Squizpiz-kurset Faste ruter. I et tidligere kursus oprettede vi en kunde her i kundeoversigt, der hed Biocenter i Kolding. Den her kunde har vi tilknyttet til en medarbejder, der hedder Squizerjoe, og det er jo kun hvis du har medarbejdermodul. Har du ikke det, jamen så vil der ikke stå noget om medarbejder. Men stadigvæk gå ind og redigere den her kunde, kan vi se, at det er en kunde, der er tilknyttet den rute, der hedder Kolding Storcenter. Så går jeg over her i stadigvæk under kunder, men ind i faste ruter, så har jeg her et overblik over alle mine ruter. Jeg kan nu vælge Kolding Storcenter enten her forneden ved at klikke på den, fordi jeg kan se den, og har jeg flere, der kan ses på skærmen, så kan jeg jo her forneden sige næste eller vis alle, og jeg kan også søge herop, hvis jeg begynder at skrive Kolding, så har jeg mulighed for endnu hurtigere at finde Kolding Storcenter. Nu vil jeg gerne redigere den her rute, så jeg går over og siger redigere rute, og her får jeg så alle de kunder, der er på den rute, der hedder Kolding Storcenter. Der er en mulighed her for at sige skjul aftaler, og det gør jeg lige her nu, for så er det mere overskueligt for mig at se, hvilke kunder jeg har liggende på den her faste rute, på den her tur. De nye kunder, man tilknytter til en rute, de lander automatisk helt for oven, og der har vi så også Biocenter Kolding, der ligger helt øverst her. Jeg kan så tage fat i kunden med musen og flytte dem ned der, hvor jeg synes, de skal ligge i rækkefølgen. Og der skal jeg så naturligvis bagefter huske at sige gem eller gem og luk. En mulighed jeg også har herinde, det er lige at se de her kunder, som egentlig ikke er tilknyttet nogle ruter. Nu er det ikke nogen, der skal på vores Kolding Storcenter rute, men det er sådan en lille advarsel om, at der ligger altså nogle faste kunder, som ikke er tilknyttet til en rute. Du kan også vælge at se de ikke faste kunder, og så kommer der mange flere frem. Og du kan også tilknytte ikke faste kunder til en rute. Men i hvert fald når vi har kun vores faste kunder, som ikke er tilknyttet, så er det en lille advarsel, de er ikke på nogle bestemte ruter. Nu har vi altså så lagt vores Biocenter kunde her på Orange Gade, den har vi lagt i den rækkefølge, det skal være, og så går jeg over og siger gem og luk. Hvis jeg gerne vil se noget andet med mine ruter, så kan jeg lige gå tilbage hertil. Så har jeg mulighed for herinde, når vi klikker på en rute, vi kunne klikke på en anden rute, Kolding Industri, så kan jeg her se min omsætning, jeg kan se noget om tidsforbrug, og jeg kan her vælge, om det skal være per uge, eller fjerde uge, eller måned, eller hvad det skal være. Og har jeg ikke klikket på nogen ruter, jeg kan også sige hernede i hurtigvælg, at jeg gerne vil vælge alle på alle sider, så har jeg et samlet overblik over omsætningen på alle mine ruter og alle mine kunder, hvis det ellers bliver pudset med det interval, som jeg forventer. Men det var lidt om, hvordan du lægger en kunde på en fast rute. Det gjorde vi jo der under kunder og kundeoversigt. Da vi oprettede dem, det kunne vi også have gjort bagefter her under faste ruter. Det kunne jo være, at vi går ind her igen på vores Kolding Storcenter rute, og lige klikker på den for sig selv. Går over og siger redigere rute, og nu vælger jeg lige igen her til skjul aftaler, så jeg lettere kan overskue kunderne. Og så kunne det jo være, at vi ikke allerede i kundeoprettelsesfasen havde tilknyttet kunden til en bestemt rute. Så nu siger vi så, at den her kunde her vil vi gerne have ind på vores rute her, og den lander så for neden. Og jeg klikker på den måde, i stedet for at jeg tilknytter dem med det samme over fra kundeoprettelsen. Og den her kunde skal så ligge heroppe, og jeg husker at sige gem og luk, og nu har vi så tilføjet en kunde herinde i faste ruter. Så er vi egentlig klar til at printe den ud, men det er et andet kursus. Tak for din tid.